vanskeligt i forhold til, hvis det havde været G-dur. Så jeg læser her. Så er det som en sang. Så udover at det var lige de der numre i As, så var den jo også bassen, fandt jeg ud af et par måneder senere, der var den ligesom det, man kalder fabriksindstillet. Så strenge, de var jo så 1,5 meter, altså noget, der ligner for et gribhej. Og når man slår en streng, så forsvinder fingrene et eller andet sted, og så skal man have det ud igen, og så skal man slå det andet igen. Og afstanden her var jo også enormt langt til at få den trykket ned. Det virkede alt sammen meget svært, og jeg kan huske, at jeg kom til den første prøve, at jeg tænkte, jeg ved ikke rigtig, man skal sige noget, men også skulle finde en anden, eller han skal ikke. Og jeg der var nogle numre, hvor jeg lige pludselig en tuba ind, og der var en plan der, og så sagde okay, men altså, kun den første måned, ja, det er klart, selvfølgelig. Og så en dag, så var der inde en anden bassist, så må jeg lige prøve, eller hvor det? Du har jo slet ikke fået slebet på den endnu. Slebet? Jamen, du skal da have den hen til en reparatør, så skal han lige, eller? Nå, det kom i gang. Og så nok med den tid, så ville jeg bare lige sige, så kom jeg ud af gymnasiet, så var det klassisk hold, det var stadig tubaen, og jeg mindes, at nu siger jeg selv, havde I været alle sammen ved amerikanere, så havde I været noget problem, men jeg mener, at jeg var ret god på tuba. Jeg kan huske, at jeg spille duetter med ham, som siden er blevet verdens bedste, Jens Bjørn Larsen, som gik i en parallelklasse på Sankt Anne, og jeg synes overhovedet ikke, det var noget problem at spille duetter med ham. Så jeg tænkte, det er en smal sag at komme ind her på klassisk hold. Jeg vil huske at sige, hvis I kommer til USA som musiker, eller noget andet I kan, så skal I sige det, I kan, og gerne lidt mere, fordi det tager de for gode varer. Man står foran i USA, nogen så, you play the bass, yes, are you good? Det er det næste spørgsmål. Og ligesom så, well, yes, så er man altså amatører. Are you good? Yes, I'm one of the world's best. Wow. Så går den senere, så fortæller du videre til næste gang. Look at that, he's the... wow. De er så også den første til at sige, når de hører en, hvis man så ikke er. Her ville du aldrig nogensinde nævne, men så ikke var verdens bedste, hvis man havde sagt. Det var et lille tidsspring, men jeg kom her fra tubaen, og så sagde de så til mig, ja, men så skal du så have den rigtige lærer, ellers kommer du aldrig ind på klassisk konservatorium. Det var sådan lidt for mig, kom oven. Nu har jeg gået i folkeskolen og lært alt om socialdemokrater, vi alle er lige, og ingen social arv mere, og det der, hvis jeg det er rigtig lærer, det kan ikke passe så, den er så god nok. Du skal have Arne Svendsen ude på Livgarden, det er ham, der kan få dig ind. Så jeg fik Arne Svendsen der, og jeg kom til ham, og jeg synes, at i øvrigt, slet ikke matche det, jeg kunne på tuba, så det var også lidt spøjst, at det er ham, der kan få mig ind og sige, hvad jeg skal spille. Og sådan. Jeg kom et par gange sådan noget. Og så var der måske tredje gang, så var det jo inde på hvad hedder det, Slottes, eller hvad hedder den der over i Goddersgade derinde. Og man skulle ikke med vagter, og de kiggede i den her tuba, var det nu et eller andet Rocket Lounge, eller hvad sådan noget. Ja, det er en med Livgarden, ikke? Han spillede. Nå, vi spillede op i de der lokale. Nå, men så var der sådan et splitsekund, hvor han fortæller sådan en frase. Og det var pærelet, synes jeg. Det var så ikke nogen det der. Der var en uge til optagspunkt. Det var pærelet. Jeg spillede jo bare ligesom. Og så slog han af det der. Nej, det er slet ikke sådan, du skal spille. Og så gik han i gang med at synge, fordi han som sagt var ikke særlig god til at spille. Og han sang den der med blyant på det der. Så lige i det splitsekund, der vidste, okay, det her, det skal ikke være det her. Og jeg kunne slet ikke høre, hvad han sagde. Jeg overvejede bare, skal jeg rejse mig op og gå, fordi det her det er jo helt fuldstændig meningsløst. Og det er jo også et chok at få at vide et splitsekund, det her skal jeg ikke alligevel. Og der er et eller andet sådan for høflighed, og hvad mine forældre havde lært mig. Det gjorde, at jeg blev timen ud, men det var bare helt, skal jeg rejse med det. Men det der, man kan jo sin ben, rejser de så nu, og de stående. Nå, i samme øjeblik, så fik jeg stjålet tubaen et par dage senere for byen, og så læste jeg op på dage senere, nu startede Rytmisk Konservatorium der på Frederiksberg i 86, og der så søgte jeg så derind og kom ind på allerførste årgang, da det var i Frederiksberg. Og der havde jeg i øvrigt en tænding som lærer det. Jeg gik derinde i lidt over et halvt år, og han var der cirka hver anden gang, altså hver 14 dage, og vi skulle kunne en hel masse andet. Der var nogle 20 timer mødepligt, der var vi skulle kunne 25 numre i alle tonearter og et eller andet i løbet af det første år. Jeg kom til sidst, de sidste 2 måneder kom jeg klokken 8 om morgenen, selvom først startede klokken 9, for ligesom bare at få spillet noget på passet.
og nu er han jo desværre gået bort. Men så kan jeg så også sige, at da jeg kom til ham og sagde, altså Niels, det her, det er jo fantastisk det her. Det er jo fantastisk det her. Jeg havde bare lyst til at spille hele tiden, når jeg havde været og sådan. Altså, jeg kan ikke nå at øve her. Altså, jeg overvejer faktisk at stoppe det inden. Og det skulle da bare gøre med det samme, sagde han så. Og det skulle jeg så ikke sige til nogen, og det har så gjort. Så vi gik op sammen efter timen med det samme. Jeg stopper. Så stoppede jeg. Og så havde jeg en lejlighed, der hørte op i en leje og et eller andet, og så har mine forældre altid haft campingvogn, så jeg havde en gammel Volvo. Og så tænkte jeg, så køber jeg en campingvogn i stedet for at finde en lejlighed. Det var samme pris. Og så tog jeg afsted, og så tænkte jeg, at jeg skal jo leve af et eller andet. Så må jeg hellere spille på gaden. Og så tog jeg ned, og jeg husker jo, at jeg tog afsted i januar måned. Jeg havde ikke tænkt på, at det var koldt. Og først havde jeg tænkt, at jeg tage til Norge og Sverige. Og jeg kan huske, at jeg havde spurgt et par stykker, for Fisa, som det var. Jeg havde jo spurgt Jacob Fisa, som var et år yngre end mig, og spillede en hel masse. Guitaristen der, og han kom, men vi er ved at klar, og har fået pakket sådan et par dage før. Og han havde fundet ud af, at det var lidt koldt. Det havde slet ikke slået mig. Jamen, vi spiller noget, der passer. Det synes jeg, nej, det var en god idé. Jeg havde ligesom taget beslutningen, så jeg tog bare afsted og spillede også der i Frostgrader ude på gaden. Jeg fandt en butik selv. Men jeg fandt ud af, at det var måske alligevel bedre at køre syd, så en del af de næste følgende år, de foregik altså mere i Spanien, Italien og Portugal. Så vildt man over en kold tid. Det sjove der, hvorfor jeg lige fortæller det er, at da jeg spillede på gaden, så fandt jeg ud af, at de der basslinjer, man har, de holder ikke så længe. Nu spiller vi en blues, fordi jeg har lovet mig selv, og så dermed også de andre, at de skal til at spille med. Nu spillede jeg lige en blues med en basgang i 4/4, for så har I hørt det. Og det var, ja, døden skal have en årsag. Men det var jo noget, at når jeg så stillede mig op på gaden, så kunne jeg spille en 12-takters blues basslinje. Det kunne gå sådan her. 1, 2, og 1. Så tænkte jeg jo, så havde jeg spillet den. Så var der jo ligesom gået, jeg tog et halvt minut. Og måske spille et kor til, så var gået 1 minut. Og så kunne jeg måske spille noget andet. Men det kom sådan hurtigt til kort, altså i løbet af et kvarter, så ligesom, skal jeg starte forfra, eller for de her basslinjer, det er også ligesom, det er svært at fange folk i de der basslinjer, sådan, Så af nød, kan man sige, pludselig så tænker jeg, at jeg er nødt til at spille noget med, hvor der også er noget melodi samtidig, og der findes ikke så meget for bassnoten, både ligesom, jeg hørte, der var lidt nogle ganske få basstemaer, så inden længe, så begyndte jeg at komponere noget, fordi jeg må ligesom finde på noget. Og efter jeg havde lavet 3 numre, så pludselig så slog det mig en morgen, jeg står oppe på campingvognen, at wow, jeg er komponist, jeg har komponeret 3 numre, jeg må hellere skrive dem ned, inden jeg glemmer dem. Så det gjorde jeg så. Det var en meget god fornemmelse, kan jeg huske den. Komponist. Jeg skulle lige sige, at det her i campingvognen, altså der var ikke nogen, jeg tjente et sted mellem 0 og 40 kroner om dagen. Så der var, altså jeg var aldrig inde på en campingplads. Jeg var aldrig inde og købe en kop kaffe eller et stykke chokolade, eller jeg var inde og købe en pakke rugbrød og en pakke ost eller sådan noget, ikke? Så skulle man lige holde den gående. Og så holdt jeg altså bare på en parkeringsplads. Det var altid besværligt. Der var altid noget på politiet, og hun skulle til at snakke med en portugisisk politibetjent. Det var bare svært. Så der var lidt bøvl med det der, kan jeg huske. Men der opstod nogle numre. Nu prøver jeg engang lige sådan, hvad var det, der jeg tror mit første nummer, det gik sådan her. Lad os lige se.
Og det kunne jeg få ganske lang tid til at gå med og spille alle mulige variationer over det. Men det betyder også, at jeg ret hurtigt kom til at udvikle en stil, hvor jeg havde brug for en del teknik for at kunne spille det her med at både have en baslinje kørende, samtidig med at have en melodilinje ovenover. Så kan man sige, jeg vil ikke sige en nød, men det var i hvert fald af praktiske årsager, så kom det ret hurtigt til at interessere mig det her med teknikken. Hvad er det, jeg kan her? Eller hvad er det, jeg skal kunne, for at jeg kan spille det, jeg gerne vil? Og det førte siden her til, at jeg har lavet sådan en basskole, som jeg kalder Scandinavian Double Bass Teknik, som bygger faktisk på 2 års arbejde i Excel-regneark, helt uden musik, hvor jeg bare sætter nogle parametre op og sætter gør nogle af dem til variable. Og så ser hvilke øvelser, der kom ud af det, og hvilke muligheder der var for at løse det, der skulle løses. Og I kan jo ret hurtigt regne ud, at det er jo sådan noget med i anden og i et eller andet. Og det er jo tusindvis af øvelser inden længere. Så gælder det jo om at hive de øvelser ud, når man så laver sådan en øvehæfte om, hvad er det egentlig her, der giver mening. Men jeg tog den sådan helt fra bunden, og jeg skal lige sige, at bassteknikken, bortset fra nogle af de ting, jeg ser her, den er sådan meget præget af en gammel skole, der hedder Siemens, der er 150 år gammel, en tysk bassist, som skrev nogle basskoler, som man stadigvæk faktisk bruger i over halvdelen af alle konservatorier i verden. Og den er selvfølgelig ikke, kan man sige, up to date. Det er klart, det kan den jo ikke være, når den er 150 år gammel i forhold til alt det, man gerne vil spille i dag og følge med tiden. Så jeg startede bare så lige hurtigt indblik. Der er selvfølgelig, jeg har 2 hænder, der er venstre hånd, som på en eller anden måde skal bevæge sig. Hvad er det? Jeg vil gerne spille en tone, og hvis det ikke er en løs streng, så skal jeg gøre noget med venstre hånd, og hvilke muligheder har jeg? Så det er helt fra det niveau, ikke? Så for eksempel det, som jeg gerne viser andre bassister, når de skal til at, hvis de interesserer sig for det, jeg laver, det er at spille en A-dur. Nu spiller en A-dur, så har jeg en løs streng, så kan I også høre, hvor vi er. Spil en A-dur med første finger hele vejen. Og det virker jo helt som nonsens, men i sidste ende så giver det ret meget mening, at man kan gøre det med første finger hver, for så kommer man ligesom ind under huden af, hvad er der flere muligheder end vores kultur normalt angiver. Ja, ikke længere ud af den der med venstre hånd. Der kunne jeg blive ved ganske nemt. Så lige med højre hånd, der vil jeg sige, at I så også nogle af dem. Nogle spillede med en mingus der, og da så I så klippet med seneste begyndelse, så kunne I se, at han havde taget fat på de 3 fingre. Og det har jeg også i et bog og gået helt igennem alle mulige alverdens Excel-regneark for at finde ud af, hvad er det for en finger, man spiller på hvilken streng. Og jeg bruger faktisk systemet sådan kontinuerligt, sådan her. Og man kan starte med den finger, man vil. Og undtagelsen, den ligger i, når man går en streng ned, så bruger man den samme finger. Og så er det, at hvis du slutter på en A-streng her, og skal op på G-strengen, så er der et stykke i forhold til, at du slutter med en tredje eller en anden finger, så vil du kunne godt gøre sådan her hurtigt. Og derfor så er der en forskel i forhold til, hvilken finger startede du med, og hvordan bliver det let i sidste ende eller svært. Så der er nogle sammenhæng der. Ja. Jeg spiller lige lidt nummer, fordi der går snakket det her. Jeg spiller lige et par numre, som jeg synes, det nummer, jeg lige spillede før, som er nogle fortsættelser af det. Det kunne for eksempel lyde sådan her.
den baslinje her i 1250 plus før, og der var måske sidder måske også nogle bassister her. Det, der er karakteristisk, vi hørte det også især på Ron Carter og der med Herbie Hancock. Det var engang mellem trommeslageren var. Var det det? Ja. Nu har jeg hørt det her. Det snakkede vi om. Der var det meget karakteristisk, hvis I lagde mærke til det, at vægten på 2 og 4 var betydeligt tungere på 1 og 3. Og det er det, der ligesom karakteriserer, at sådan en baslinje, den svinger. Vi prøver lige en gang til. Nu har I jo fået at vide, så kan I sikkert lægge mærke til det. Det er noget af det, der gør ligesom forskellen på den ene og på den anden bassist, og for at man overhovedet har et job. Altså de første job, den får man, når man kan stemme bassen, ikke sådan siger. Og de næste job, den får man, når man ligesom kører forskel på 1, 2, 1, 3 og 2 og 4. På baggrund af det her rejseri, jeg havde at spille på gaden, så mødte jeg ret hurtigt mange musikere, der hørte mig på gaden og sagde, wow, og sådan noget, du kan komme og spille i klubben i aften, og der er en jam og sådan noget. Så satte jeg ind og rundt omkring i Europa. Og det gjorde jeg faktisk i løbet af 2-3 år, så havde jeg en masse koncerter rundt omkring i Europa. Og der var også en klub i Hamburg, hvor jeg så lidt tilbagevendende kom i de 3 år med Dennis Winkler, en gammel sort pianist, som havde den. Og de kontakter, jeg skabte der, dem har jeg brugt sidenhen. Nu mange af den generation, der var, jeg skal sige, de oprindelige jazzmusikere, de er jo gamle nu, enten så sidder de på plejehjem, som vores Parvin her, som jeg også har spillet mange med bogen, der var ude her. Eller også så er de bare, så det eksisterer ikke mere. Men nogle af de krav, som de stillede, når de kom her til Europa og skulle have en rytmegruppe for at spille deres turné, det var netop det der med, at det kunne svinge, og man kunne spille en solo og så videre. Og det at få en turné, det kan jo godt ske, men det at få turnéen igen, det er jo ligesom testen, ikke? Og jeg synes, at måske jeg ville gerne fortælle ganske kort nogle historier. Jeg vil også lige fortælle, da jeg spillede der på den der klub i Hamburg, der var det altså i weekenden var 6-7 sæt, 6-7 timer, ikke? Og på hverdag var det 4 sæt fra 9 til 1. Så fik spillet rigtig meget. Og nogle gange var det den lokale om hjørnet, og det var så aften lang, og andre gange så var det de største stjerner, som man overhovedet kan forestille sig at komme forbi, enten det bare fordi de havde en overliggerdag, så tog de jobbet der, eller også fordi de havde spillet på det, der hed Fabrik, et fint spilsted der fra Hamburg, og så spillede jeg så efter, så kom de forbi klokken 1 efter midnat. Og der altså, jeg har spillet og hørt med alle Herbie Hancock og største trommeslager, eller der var sådan en aften, hvor Herbie Hancock og Monty Alexander, de mødtes efter et job i Hamburg, og så mødtes der efter midnat. Og de skulle bare sådan, de skal videre, og de har ikke fået sovet og fly og sådan noget. Ja, okay. Sådan her. Og så på vej ud af døren der, og så satte Monty Alexander til ham. Men du skal lige høre, jeg har lige tænkt lidt over noget med nogle reharmonisering her, og måske et af hans numre, det husker jeg ikke, men det var han skulle lige høre noget. Og inden længe så var klokken 4 om morgenen, så de opløste det her, men de skulle lige og så prøvede de at høre det, og så prøvede de at høre det. Det var for vildt. I øvrigt så var det et sted, som var sådan meget, skal vi sige, underground, og nogle ting, som jeg synes sidenhen, jeg kunne hive noget ud af. Der var for eksempel den ting ved det sted, at der blev trykt sådan et månedsprogram, fordi det skulle man jo i alle de der måneds tidsskrifter, der de har i Hamburg. Og det gør man jo, det skal man have i programmer. Det er folk, der have. Og det var sådan, at når man, det eneste vi kunne få at vide, det var, hvad er der ikke i aften? Fordi så tog man programmet, slog man op i det, så stod der et eller andet, og så vidste man, at det er der i hvert fald ikke, men så er der mulighed for alt og muligt andet. Så de folk, der kom, de kom der, fordi de netop ikke ville vide eller vidste, hvad på forhånd der var og hente. Og det tænker jeg, det er jo måske en overvejelse der i vores kultur, er måske meget, at man
mere, at man planlægger et program halvanden år frem, og synes, at det er bare det fedeste, at vi kan det, og vi ved, hvad vi skal halvanden år. Man kan sige, det ødelægger jo noget af spontaniteten, men det driver jo hele kulturen, altså hele virksomhedskulturen, hvor man sætter de her strategiplaner og handleplaner og succeskriterier. Jeg tænker, det er jo altså, det, som bliver kaldt succeskriterier, det er jo en fiasko for mig. Altså hvis man kan leve op til de krav, som man har sat sig, så er det jo en fiasko på forhånd, vil jeg definere det som. Men, sådan er så meget, men det tager vi i et lidt andet foredrag. I hele taget, så handler det om at følge den logik, som bliver givet i nuet, og det er jo derfor, at jeg optager, at det kunne faktisk være en ret stor fiasko, hvis man fulgte den plan, som man havde lagt. Det har ikke været sagt, at man ikke skal lægge en plan. Det synes jeg er vældig godt. Man får lige sådan nogle flash visioner, og det tror jeg er ekstremt vigtigt, at man lægger planen. Det er bare vigtigt, at man ikke følger den, hvis den ikke er logisk i forhold til bevægelsen. Det er faktisk meget vigtigt. Jeg tror faktisk, at det er i virkeligheden en helt fundamental ting for livet, at man følger logikken. Eller det er krav i virkeligheden for livet. I det øjeblik, man ikke følger logikken, så bliver livet svært. Hvis vi skal gøre det dramatisk, så bliver man ulykkelig. Ja. Men i virkeligheden, så nu vil jeg så bare lige sige det, og så vil jeg vende tilbage til musikken, at det er i virkeligheden de samme krav, eller de samme rammer, man har i musikken. Når man spiller noget, så skal man følge en logik. Og hvis man bryder den logik for at gøre noget andet, som ikke er med i logikken, så bliver det pludselig ulogisk. Og så synes folk måske, det var ikke rigtig fedt. Og de kan ikke rigtig forklare, hvorfor det ikke var rigtig fedt. Hvis man har ligesom fokus eller øje for det her med at bryde til logikken, hvis de gjorde det, så er det faktisk ikke så fedt, at der sker noget, som ikke passer ind til nu. Og det er jo ikke bare én mand, man står, altså det er jo også, hvis jeg for eksempel står her og kører på afveje, og så måske er det meget spændende, det jeg fortæller, men det er bare ikke, hvad I forventede. Og så er der jo et crash der, ikke? Og så kan man sige, spørge jer selv, hvorfor forventede I det? Eller hvad er det fede, I forventede, jeg gjorde sådan? I stedet for at jeg bare fulgte den der røde tråd. Og så kan man sidde og blive nervøs over det, eller et eller andet. Ja, og man kommer på afveje. Men i virkeligheden, selvom det lyder jo pære simpelt, eller helt vildt simpelt, man skal bare følge logikken, det er helt vildt simpelt. Og det opdager man jo, for eksempel hvis man går ind i et meget lille rum i forhold til livet, et kæmpe rum, hvor der er verdens ting, der kommer fra alle hjørner og kanter. Når man går ind i musikkens verden, så har man ligesom den kreative, man skal finde på, hvis man spiller et instrument. Man vælger et instrument, det er ret ligegyldigt, hvilket instrument man vælger. Ikke helt, men alligevel, hvis vi skal kreere noget, så er det ret ligegyldigt. I sidste ende, så skal du kreere noget, og du skal følge den logik. Det er kravet. Altså hvis du ikke gør det, så er der ingenting. Altså hvis du eller også så er det en happening, altså, så kan det være noget for sjovt, så kan det være noget humoristisk, og så er der en rød tråd alligevel et andet sted, som du opdager siden her. Det er lige så godt for humor, hvis det bliver lidt svært at forklare. Men det er simpelthen bare et ultimativt krav for livet, at du følger den logik. Og det er det også i en solo. At du skal følge en logik, for at det hænger sammen. Og lige snart du ikke gør det, så taber du, og så skal du starte forfra. Ikke det som ender, så er det helt vildt svært. Og I kan jo sikkert, når jeg siger det og tænker efter, og det vi hører og så videre, nu hører vi nogle af de største solister, og du hører Hancock og saxofon, både Miles Davis og måske sidder I under en bog, hvor får de det fra? Og det de spiller, hvad er? Og det lyder jo logisk nok. Altså, det skal selvfølgelig også lige lære sproget, sådan så det ikke generer en. Det kan godt være en saxofon, det generer bare lyden. Ikke nok med det, han spiller er generende, men også det, altså lyden. Altså. Så der er noget med et sprog, hvis jeg pludselig slår et fransk, så overser jeg også, når jeg tænker, at det er meget sjovt, men jeg må også se at komme hjem, fordi så der er også noget, man skal lære sproget. Men de følger jo deres evner, som de kan bedre end nogen anden. De bliver helt store, og hvorfor de også bliver helt store, det er, at de kan spille en solo stort set uden at tabe den røde tråd. De kan følge en logik. Og I kan høre, at nogle af dem, de kan slet ikke stoppe. Altså
saxofon. Hvad hedder han? Rollins. Rollins, der spiller også der bag Niels Hennings ord. Du kunne høre, at han ville slutte temaet allerede 10 minutter siden, eller sådan, og så spiller han temaet, og så der kommer lige noget mere, og så bliver han, og så kan han ikke lade være, så må han bare spille. Han har fat i sådan i kilden til bare, det bare bliver ved, den der logik, ikke? Og så gælder det om at håndværke nok til at få det ud. Jeg skal bare lige huske at sige, at selv hvis man løser det der med logikken, og man, i virkeligheden så er det nok et spørgsmål om mod i sidste ende, man tør at følge logikken. Det kan faktisk være, det kan godt være behageligt eller farligt, fordi og alle de andre forventer, at man ikke følger det, fordi vi havde jo aftalt, og der er også noget praktisk ved, at man bare følger logikken til aftalt, det var kl. 8, vi skulle mødes. Ja, men jeg synes lige, at jeg var her, det kørte for mig, så jeg kom lige kl. 9. Det er jo ikke, altså, der er også, eller også hvis man synes, at jeg kører lige for mig, så kommer en lastbil, altså det er jo heller ikke så fedt. Jeg skal bare lige huske at sige, at selvom man følger logikken, så er det overhovedet ikke noget, så der ikke, behøver der ikke være noget kvalitet i det, udover selvfølgelig, at logikken er der. Det behøver ikke være godt, og der plejer jeg jo gerne at stille op to ultimative klassiske komponister, som vi har i Mozart og i Bach, hvis I kender lidt til hvad de har lavet. Så er de ultimative i at følge en logik. Helt ekstraordinært, og det er derfor, de overlever. Og så havde de selvfølgelig også noget helt ekstraordinært håndværk til at skrive ud for de orkester, som de nu skrev ud for på det tidspunkt. Men den ene Mozart, nu siger jeg som er, altså, det er så forudsigeligt. Logisk, forudsigeligt, og efterhånden så kan jeg ikke høre mere på det, fordi det vidste jeg jo godt. Eller, der er ikke noget, altså hvor er gnisten? Og hvor man nu hører Bach, så er det helt ekstremt logisk, men uforudsigeligt. Hans logik kan jeg ikke nå at regne ud, og det er så det, der tjener mig. Men der er vi forskellige personer. Ikke? Så det er ikke for det ene er rigtigt, og det andet er okay. Jeg sagde bare, at det kunne være forudsigeligt eller uforudsigeligt. Nå, vi kommer langt omkring. Det er diskuteret, fordi vi skal i gang med at spille. Det sagde, det er farligt, det her. Altså, det jeg tænker lige på, fordi nu sidder vi sammen her med, og vi skal virkelig til at have spillet noget nu. Og det er, at når man sidder i den her situation, som med Anders og Belle, så jeg spurgte bare lige til dem, skal vi lige lægge en lille streg i planer, og så aftale det ikke aftale noget. Og det er et meget godt udgangspunkt for jazzmusikken indtil, så får den nogle ret frie tøjler eller rammer, som gør, at man kan gå ind i den her, man har en logik, man vil gerne føre den videre. Og så i den sammenhæng vil jeg bare sige, når jeg har akkompagneret alverdens solister især gennem Europa fra USA, og der kommer jo alle mulige mærkelige mennesker. Og så vil jeg sige med god grund, og mange af dem nu, jeg kalder dem sorte, og jeg ved ikke, det er rigtigt at sige afroamerikanske. De kalder sig selv sorte, og når jeg er lavet med dem, så har vi ikke nogen problemer med at kalde folk for hvide eller sorte, der er noget skidt i det. Så har de jo en baggrund, der er ekstremt svært nogle forhold, de slet ikke overhovedet kan forestille sig, hvor de må gå ind ad den dør, og de må ikke sove på det hotel, og sådan noget, selv som er de fedeste, alle ville høre. Så det er jo klart, at nogen blev mere eller mindre kuldet i hovedet, og skulle måske også tage lidt, nu er det tid, payback-tid, ikke? Altså det er jo klart, at man siger, nu skal vi lige betale tilbage, og andre tog det helt cool. Så der var jo alverdens ting, altså hvor man stiller sig på scenen, og de vil gerne gøre sig store, og måske også lige payback-tid, så hvis de kunne udsætte mig for eksempel som hvid bassist for et eller andet, der gjorde, at så blev vi i hvert fald, de blev større, og vi blev mindre, så var det fedt, ikke? Så der var jo alle også, altså så nogen kom til måske et festivaljob, og den, når vi skal spille, hvad plejer han at spille? Han plejer at spille og sådan noget. Måske gruppen, der var sat sammen, kendte måske heller ikke efterhånden, så kom de til at kende dem. Men hvad skal vi spille noget med? Og nogen gik bare op på scenen, og så gjorde det sådan her, og så gik de i gang. Så du vidste ikke, hvad nummerne var, du vidste ikke, hvad toner, du vidste ingenting, du måske ikke engang sagt goddag til dem, eller bare nægget. Det var den ene ekstrem, og så den anden ekstrem. Vi skal have lydprøver, vi skal have dit, og så skal vi øve. Hvilke numre kan du? Og sådan, ja, og så. Det er fint nok. Nogle gjorde det ikke nødvendigvis ondt, men der også var den gamle, jeg kunne sige, jeg spillede med en, der hed Benny Waters, en gammel saxofonist, der var han allerede 92 for mange år siden, kan jeg huske. Og han spillede jo insane, sådan, men på en oprindelig måde, hvor man tænkte, wow, det er ham. Han var jo i den tid, hvor det nummer blev lavet. Og han var den flinkeste mand, der overhovedet kunne gå på 2 ben, tænkte jeg. Men han gik bare i gang. Altså, det var bare stilen, han gik bare i gang. Og alle
de der gamle numre, de spillede nogle andre toner, kan jeg huske, man sådan ikke var vant til at høre dem. Men det er ligesom, det er kravene lige den genre. Og ofte så, man lærer jo ret hurtigt med øret, hvad er det, der foregår her, så må man jo klare sig. Og i løbet af et kor, så skal du også have den, fordi så ellers igen, så den næste turné, det er uden dig. Så du har de kor til at fikse det, ikke? Og som regel, hvis pianisten kender det, så kender du det også. Eller det er jo sådan, nogen spørger om et nummer, jamen, kender du det? Jamen, så kender jeg det også. Det er jo klart, fordi så hurtigt skal det gå, så når du hører noget i. Og så er det jo bare det der med, kender du den? Ja, ja. Jamen, jeg kender den. Ja, ja. Og så var der ikke nogen, der kendte den. Og det kan man jo høre lige sådan på pianisten. Så begynder han med sådan noget, så kredser han jo ikke til pianist. Klaveret bliver pludselig så lille her. Og så spiller han noget her, og spiller han på en hel masse. Og det kunne være alt, ikke? Du har ingen chance for at finde ud af, hvad var det bedste. Det var en nok af korter, kalder man det. Og for ham går det jo fint. Han kan godt nummer. Jeg tænker, så det er lige baston, der hører til det. Ikke? Ja, øj, der kunne man ryge. Ja, han rydde sig ud i noget. Jeg skulle bare lige sige det der sidste, der slog mig med det der med, at man vores tid fokuserer jo også meget på hele den der XP, det er jo et styresystem, XG, hvad hedder de der konkurrencer, hvor man stiller sig op og synger og sådan noget. X-Factor, det er sådan lige der. Nå, men de er jo sådan meget fokuseret på, at det kan være meget fint i dem, men det er jo sådan meget fokuseret på, at det er et nummer, og det er wow, og nu er det ham, et eller andet Signe, eller sådan, wow, Signe. Men var nogen, der ramte af nogen? Nej. Men det er sådan, man lærer jo, at det er, ligesom, det er dig, og det er dig, der kan komme med den fede idé, og det er dig, der kan give den store sang. Og sådan. Men når man så kommer tæt på musikken og finder ud af, at i virkeligheden så handler det slet ikke om mig, så handler det bare om at komme ind i den der kultursky af nuets eller fremtidens idéer, som er bare i en sky ovenover os, og man behøver ikke gå længere ind og tænke, skal til at tænke over, og man kan tænke alle mulige religioner, man kan føre det alle. Det er sådan lidt ligegyldigt, hvis man bare spiller musik, så man bare vide, at der er en sky af idéer, idérigdom, og det er den, man skal åbne op for, det er den kanal, så bliver det helt givet, så får du nogle idéer, så skal du selvfølgelig kunne afsætte dem på det instrument, du har valgt. Det er meget mere kompliceret, ikke? Men det er i sig selv ret svært at åbne for den kanal, og fordi kulturen dyrker det jo ikke rigtigt. Altså, vi er jo ikke, når der er valgt folketingsvalg, så kulturen kommer ned fra det 25. pladsen eller sådan noget, ikke? Og så snakker man om et videnssamfund. Men et videnssamfund, det bygger jo på forskere og kreative mennesker, der får nogle idéer fra den der sky. For ellers har du ikke noget videnssamfund. Videnssamfund, det er jo den kreativitet fra gårdagens kreativitet. Ikke? Det er meget vigtigt at vide, fordi jeg tror ikke, politikere er helt klar over, at det er sådan, det hænger sammen. De vil bare have et videnssamfund. Ja, fint nok, ikke? Så. Ja, så nu er vi så langt. Men vi skulle i gang her med godt i mindet om det. Der er en det her er en kort historie, og det var bare fordi nu, da jeg så stor justere i langhåret tilstand og alt det der, og så kan jeg bare sige, at han havde det rigtig skidt, som du også sagde, og han havde det rigtig skidt. Men jeg gik i øvrigt på konservatoriet et halvt år med Hasse Poulsen, en dansk guitarist, som bor i Frankrig og har gjort det rigtig mange år. Og han studerede før konservatoriet, studerede han på Berkeley i USA. Og der, de øvede jo, som man gør, og alt det der, som man skal. Og en dag, så kom der en forhudlet vagabond ind, i så åbne døren, og can I play the bass? Eller, og de så ja, det kan han vel godt. Ja, skal vi også have noget at leve af. Han fandt et bas i hjørnet, ligesom, satte den ind og, sådan noget, og skruede op, og de spændede og sådan noget. Og inden længe, så, som Hasse siger, så fløj det rundt i lokalet med flageoletter, som de ikke havde hørt magen til. Så det var de jo klar over, det er jo ham. Så altså, han var i sådan en tilstand, de slet ikke kunne kende ham. Og ved, Hasse var ude med ham nogle gange og sådan, og han var der altså ikke den dag, han blev slået ihjel af en udsmider på et værtshus. Ikke? Men han havde været på værtshus med ham, og han var svær på et værtshus. Ikke? Men altså, han nåede jo at udføre fantastiske ting. Ja, så forlader vi historierne, medmindre der er nogle spørgsmål til dem.
tænke mig, at vi spillede et svensk nummer her, der hedder Den første gang jeg så jer. Så vi spiller en dansk version her, som C-dur. Jamen, der kender vi godt. Ja, og toner og okay. Men det gør vi. Og og vi ser, hvad der sker. Nu spørger han om en hel masse, men der er jo, nu afprøver jeg den der, alle de andre har gjort mig, det sker jo nu. Så det gør jeg. Så vi går bare i gang, og den lyder sådan her. Hele tiden over at skrue her på forstærker. Nu snakker vi jo lidt om den her walking bass, så kunne jeg godt tænke mig at snakke lige hurtigt med nogle eksempler omkring latin og bossa nova. Det er jo også en meget stor element i jazzens historie, at den er kombineret med andet end trompetisten, Dizzy Gillespie har gjort det stærkt og så videre. Og der er en bassist, vi ikke har nævnt, som hedder Eddie Gomez, og ham synes jeg, at det er ubetinget kongen, hvad det angår at kombinere jazz og de lige ting, fordi jazz er den skæve åttendel, og det er den, fordi så kan man de gamle marsorkester, der spillede i 4, og så kom de fra Afrika, og de spiller i 12 der, og så satte man dem sammen, og så kom der en triol på hver slag. Og når de så spillede åttendel i de 4 fjerdedele, så kan man sidde, altså i stedet for at sige så sagde det fordi det spillede de afrikanske. På den måde så begyndte det at svinge, nogle synes
svinger. Så inde på konservatoriet, der havde jeg ham, en gammel kubansk percussionist, der hedder Emmanuel Rahim, som i øvrigt er med på et album med John Coltrane saxofonisten her. Og jeg troede, altså i det hele taget, da jeg var 20, der vidste jeg alting. Og så siden der er det gået ned ad bakke. Der vidste jeg alting også om bossa og latin, og inden jeg overhovedet kom ind på en konservatorium. Så kom han ind, og han var sort. Og så ud af han var sort, så var jeg også sort. Han er meget, meget mørk. Altså, det var sådan en, altså møder han i en mørk lokale, så kan man ikke se sig selv mange to højre. Virkelig sort. Men det var han også, altså som menneske var han sort. Men der var lige nogle guldkorn indimellem, og nu skulle vi så lige vide et. Og alligevel så fik så meget respekt for ham, at alle de der danske bøger om bossa og latin og sådan noget, dem lå vi bare i, fordi det var helt forkert, når han begyndte at lægge ud. Men det var også, du ved, så sagde man, jamen, jeg kan slet ikke huske, vi skulle også spille bongo og kompos, og så nævnte han nogle forskellige, jeg kan slet ikke huske ord, det var bare sådan, jeg gav op, fordi så spillede vi sådan. Nej, det var helt forkert. Det var byen, og så nævnte han nogle navne 10 km nord fra det, vi spillede. Det var slet ikke det, vi skulle nu. Okay. Og så prøvede vi igen. Og så den fortsatte timer, og så sagde han altid, og han havde det hele på video, og det ville han tage med. Og det sådan kørte timerne i et halvt år. Vi så aldrig en video, og det var også ligegyldigt, men det, altså, og han kunne jo spille, og det var måske bare det, vi lærte af det, og så det var måske lidt mere kompliceret. Eller man havde bare en idé om, at det var så nede i finheden, der var altså bare byer med 10 km mellemrum, der havde hver sin bybil på de der trommer. Nå, men i hvert fald så opgav jeg det der med navn og fortælle mig sådan. Så tænkte jeg, jeg kører bare på, fordi jeg godt lide de lige oplever i den der stil, bossa og latin og sådan. Og det som, nu spiller vi en bossa og rytme. Og så har vi latin, som er sådan lidt mere aktiv, og ofte et hurtigere tempo. Og der vil jeg bare sige, at det er enormt inspireret af den koncert i Musikkampus, der var i midten af 80'erne med dengang gruppen hed The Steps Ahead på det tidspunkt. Saxofonisten, vi hørte her, Michael Brecker, det sidste indslag, var med i den gruppe. Inden fra biblioteket, jeg ved, de ligger inde med sådan en optagelse derfra og viser noget fra den nogle gange. Der ligger også et par klip derfra på YouTube. Og det var sådan en af de der milesten for mig, at wow, kan man spille sådan, og kan man overhovedet, kan man det og alt det der, det kunne man altså. Og der er en bassist med, der hedder Eddie Gomez, og ham synes jeg er til den kongen inden for de her latin. Og de spiller sådan en latin-inspireret nummer, og nu skal jeg vise, hvad det er, han gør. Nu spiller jeg først noget, hvor jeg spiller noget, man nok normalt ville gøre. Nu spiller jeg det igen, og så bliver jeg ved med at udvide, og vi kommer på et tidspunkt, så slår den over i 6, det er faktisk var 2 eller 3, så lige ved at man kan lade nikker, når det sker. Det var min første opgave. Ja. Det hørte I slet ikke, så fik I mikrofonerne, de to rigtig godt. Nu spiller jeg lige lidt mere på den her linje, og så prøver jeg på at udvide den, og det som han kunne, som ligesom jeg faldt bagover, og som mange andre også er, det er, at han sætter en masse stumtoner ind, altså nogle rytmiske, så han virker sådan meget perkussiv, og har ikke nogen, det er ligegyldigt, hvad tonerne er, og han spiller i øvrigt også meget grimt, hvad det er, og hans lyd og hans tone er ikke specielt køn. Men rytmikken, den er helt fantastisk. I øvrigt så er det en anden ting, hvis der er nogen sidder og musikere her, så ad år finder man også ud, i starten der tænker man om, hvis man møver alle de der toner og alt det, og så kan man og så bliver det godt. Og det gør det ikke, fordi ad år finder man ud af, at rytmikken er vigtigere end tonerne. Så husk det.
Det kunne jeg lytte til ganske længe. Kan jeg huske. Jeg kan vide, om jeg overhovedet lagde mærke til solisterne, men de findes altså indenover os. Ja. Ja. Hvor langt er vi nået på programmet? Jeg kører lige nu. Ja. Vi skal have spillet noget. Vi forlænger det med en time. Hvad siger du? Ja, vi forlænger det med en time. Nå, der er en kommentar fra bassisten over. Jeg fik sådan lige en idé her, inden vi gik i gang med det her. Og det var, at der står de her hangs herude. Er det hangs, når der er to? Eller er det bare hang? Vi skal slå op i ordbogen. Og det var, at vi skulle bruge dem lidt atypisk. Så jeg tænkte, at vi, for nu ved jeg, fordi jeg hørte dem lige inden, at de ligger omkring noget D-mol eller i F-dur. Så jeg tænkte, at vi kunne spille en lille standard, fordi så kommer vi ind i jazzen, og så har Benjamin måske også en chance for at forlade den, skal vi allerede kalde den traditionelle rolle for hænge, hvis vi overhovedet kan snakke om et forholdsvis nyt instrument i sin udformning. Så jeg starter et nummer i rubato, siger den her gang, og så falder de unge mennesker ind. Måske inden nummeret slutter. Det kan tiden vise.
største navn, og hvad skal man sige, han har jo, udover til jeg og alle de andre danske bassister har haft ham som lærer, så mærker man jo også, når man kommer til udlandet og siger, at man spiller bas, at der allerede på forhånd er en respekt om det, man laver, at tingene simpelthen er meget nemmere helt fra start. Så i den anledning slutter vi af med et skovens stille ro, som jo gør ham kendt for dansker, en almindelig dansker i fjernsynsudsendelse, kan jeg huske under Svend Bremsen, og sådan det var. Med Kenny Flue på klaver. Der spiller han i Skovens stille ro i D-dur. Og det vil vi nu gøre i A-dur, fordi så kan jeg nu få nogle basstoner, nogle løse strenge med, så vi har hele orkestret her i slagtøj og bas. Så
Hvad skal det være? Kan jeg ikke flere? Ja, lækkert. Hvad med at lade drengene starte? Sig det. Nå. Jeg er ikke med på listen her. Okay, så har jeg en idé. Jeg står lige og arbejder med et nummer her, som jeg ikke har spillet før, som er krævende. Det behøver ikke at lade, det skal I ikke. Det skal stadig se let og lejende ud. Så, men jeg har ikke spillet det før, så det var måske en god anledning at få spillet det og se, hvordan det virker i praksis. Det er også lavet om til sådan en hurtig lidt latin, som var inspireret af det, vi hørte før, af de der latin-basgange. Så det går stærkt, og det er lavet på grundlag af gammel Duke Ellington-nummer, der hedder Caravan. Det lyder sådan her.
så var festen slut. Vi kan se på papiret der, at vi holder ind i slutningen af januar, og det bliver nok ikke så spændende. Gå lige hjem. Vær søde ved hinanden i julemåneden. Tak til Lars Emil for den dejlige mad. Alle de andre, der